Du og jeg skal på en lille herretur. Vi skal til Island. Vi skal op og fiske vild laks. Tillykke med det, Frank. Hej. Det skal du lige høre. Han påstår, at vi to skal skilles. Rigtig god fest. Jeg er bare begyndt at tænke på, hvad jeg sådan skal bruge mit liv til. Må jeg lige stoppe dig, inden du begynder på et eller andet, jeg er ret uinteresseret i. Vi skal til Island i morgen. Turen er købt, Frank. Det kan ikke være noget andet tidspunkt nogensinde end i morgen. Nu skal du holde fast. Nu skal hun på is. Hvad skal hun? Nu skal du på is. Efterlad hende derhjemme. Det er det eneste rigtige. Det kan du da godt til at høre, når du tænker lidt om det. Du skal ikke begynde at turnere med mig, det her. Det er lige så sige med samme. Jeg vil gerne have sådan en mand, der begærer mig. Skal han have en krammer? Ja, skal han have en krammer, Musse? Nej. Hvorfor skulle jeg dumme mig? Han stak fingeren op i hånden. Jeg synes, jeg ikke sidde og pege fingre med den der Mia-Pris-plan. Den virker af helvede til. Hvad tænker du, Christian? Han er væk et kort øjeblik, og så er ens kone som en dværg. Det er simpelthen ikke rimeligt. Jeg er et simpelt menneske, som også er i problemer, Frank. Jeg har også forsvundet 250 forårskulder. Når det er så sagt, så vil jeg så sige, at jeg tror faktisk, at vi er ved at være nået bunden, Frank. Og nu kan det kun gå fremad. Nej, der er lår på den der, det er Kasper. Hvorfor har han haft en tandbørste op i numsen? Ja, det er altså også underligt.